Hvad hedder du? Jeg hedder Lone Sølberg. Hvorfor er du kommet i aften? Jeg har butik i Brønshøj og er med i bestyrelsen i Handelsforeningen der. Og på den måde synes jeg jo, det er rigtig interessant, hvad der nu er planer med trafikken ned ad Frederikssundsvejen. Vi er meget bekymrede for, at det kan skade vores handel. Så derfor har jeg valgt at komme i dag og blive fuldt opdateret med nye informationer, hvad der rører sig. Hvad håber du på at få ud af aftenen? Altså, jeg håber jo på, at jeg kan komme med måske nogle kritiske spørgsmål, eller i hvert fald få formidlet ud, at vi bekymrer os om det her, fordi vi er bange for, at det bliver for besværligt for vores kunder at komme og handle lokalt. Rødovre-centret for eksempel, de annoncerer jo altid med, vi har, jeg ved ikke hvor mange parkeringspladser de har, 1000 gratis parkeringspladser. Det har de altid i deres annoncer. Vi har nogle ganske få parkeringspladser, og de bliver taget bort fra os, hvis den her busbaneløsning den bliver sat i værk. Så det synes jeg er en alvorlig situation.